Velkommen til min podcast Mere end bare indretning. I dag der handler det om badeværelset. Det er et lidt sjovere rum i dit hjem, og det glæder jeg mig til at dykke ned i sammen med dig. Din vært er indretningsdesigner og stemningspilot Anita Broberg Jepsen. Vi går i gang. Jeg oplever tit, at badeværelset er et rum, som bliver lidt overset. Og det gør det nok, fordi at man ikke synes, det er her, man bruger mest tid. Vi bruger vel også forholdsvis mere tid i stuen og i køkkenet og på kontoret, i sofaen. Og badeværelset, det er jo et sted, hvor man er, når man skal, eller når man er i bad og bliver færdig om morgenen, eller gør sig klar til at gå i seng om aftenen. Det kan tælles på en hånd, de gange jeg er blevet kaldt ud til et badeværelse som hovedopgaven. Rigtig ofte så har det været badeværelset, vi har rundet, når vi for eksempel har kigget på stuen, eller køkkenalrummet, eller kontoret, hvad det har været, fordi at vi måske lige har 5-10 minutter tilbage. Og der er jo altid små justeringer, man kan gøre på sit badeværelse for lige at optimere det. Hvorfor badeværelset det ofte bliver bagatelliseret, og ikke bliver sådan, ophøjet til at være det rum, vi virkelig sætter os for at gøre noget ved, det ved jeg faktisk ikke. Men jeg synes jo, at badeværelset er et sjovt rum, hvor vi har lov til at lege med stile og farver ikke mindst, som vi måske ikke lige synes, vi vil have inde i vores hjem. Det kan jo hænge sammen med, at farverne nogle gange måske er en lille smule kraftige, og måske en farve, vi ikke tænker, vi lige vil have inde i stuen. Det kan være en skriggul for eksempel, det kunne være mega flot på et badeværelse, men den er måske lige hissig nok til at være hovedfarven i stuen. Og derfor så kan du måske have den på dit badeværelse og lege med den på den måde, fordi det er et rum, man er i kortere tid, og når man er der i kortere tid, så kan man også bedre rumme den her kraftige farvepåvirkning. Udover at lege med farver på dit badeværelse, så kan du også lege med stilarter. Sådan ligesom, hvis du har en eller anden sjov stil, du godt vil prøve af, det kan være noget romersk eller andet, eller det kan være, det er noget fransk landstil, eller et eller andet retro et eller andet, eller noget, sådan noget meget moderne noget, så kan du lege med de forskellige stilarter der. Fordi det er et begrænset område, og det er ikke noget, du behøver at skal implementere ud i hele dit hjem. Fordi det herinde, det er sådan et safe space for stilarter, det må du faktisk godt. Det behøver ikke at være det samme, som du har i dit køkken, som du har på dit badeværelse. Det må godt være med den der flotte vask med noget keramik et eller andet i, hvis det lige præcis er det, du synes er fedt. Hvis det er det, du gerne vil have og prøve af. Her for nylig var jeg på et badeværelse på et hotel, hvor det var den flotteste vask, der var på det her. Og der var ikke ret meget inde på det her badeværelse, men det var sådan meget hvidt og gråt, men så var der den her flotte vask, der var sådan nogle grønlige nuancer, så var den jo helt blank, og det var som om, der var sådan lidt glimmer i den, den var bare virkelig, virkelig flot, og den lyste rigtig meget op på det her badeværelse. Så sådan en vask er jo utrolig smuk, men måske ikke noget, du sådan vil kunne få til at passe ind andre steder, men på dit badeværelse kan du godt, og så kan du have sådan en vask her for eksempel, og matche den med nogle håndklæder i samme farve eller samme nuancer, og så en måtte, så har du jo noget, der ligner 1 million. Men det kan være, at du faktisk kun har betalt for den der vask, og du skulle alligevel have en vask. Så det behøver ikke at være noget, der koster en bondegård, for ligesom at skabe den her sammenhængsstemning, og for at skabe en helt ny stil, og lidt spændende stil måske på dit badeværelse. Måske har du set et af de her retro badeværelser. Kalder man det jo i dag. Det er jo fra den gang, da jeg var barn. Jeg tænker, det er jo lige start 70'erne. Man lavede de her badeværelser, måske også endda lidt før, 60'erne, 70'erne, hvor selve toilettet kunne være grønt, det kunne være gult, det kunne faktisk være blåt, har jeg også set, det kunne også være sådan en rustfarve, og så kunne håndvasken være det samme. Det var sådan nogle meget specielle badeværelser, og nogen ved, jeg bor i de her badeværelser, fordi de enten bor til leje, eller fordi de er flyttet ind i et hus, hvor det måske ikke lige er nu, der skal renoveres på det her badeværelse. Og med få midler kan du faktisk sagtens få de her ting til at være rigtig fine. Få dem piftet op på sin helt egen måde ved at putte nogle ting ind, som supplerer dem. Det handler jo som altid om, at man skal få det integreret, det der er. At de ting, vi ikke kan lave om på, dem skal vi prøve, om ikke vi kan få dem så godt som muligt ind i det her nye som vi putter ind i det. Vi skal have det til at se rigtigt ud, fordi hvis det ser rigtigt ud, hvis der er harmoni for øjet, så er det faktisk ikke noget problem, og så kan du faktisk komme til at holde af det. Og rigtig tit så er de her badeværelser jo, selvom de var gamle, så var det der, hvor man var begyndt at lave varme i gulvet.
Så rigtig tit, så fungerer de faktisk upåklageligt. Og derfor så er der rigtig mange, der vælger lige for en tid at lade dem være, og så venter lige lidt længere med at få hakket det hele op og få lavet noget nyt. Jeg kender ikke rigtig nogen, som har valgt at sige, at det bliver der bare for altid, fordi der er også noget med de der rør nede i de gulve, de bliver også gamle på et tidspunkt. Men få det bedste ud af det, hvis du har sådan et badeværelse. Hvis du har en bruser i den, hvor du måske har nogle forskellige farver. Det kan også være, at du har farver på væggene. Fordi i gamle dage, hvis man kan sige det sådan, der kom man jo faktisk fliser på alle vægge. Så mange af de her gamle badeværelser, hvor man for eksempel havde et lyseblåt toilet, så var der måske mørkeblå fliser på væggene. Og de her, hvor der måske var det gule toilet, havde måske grønne fliser på væggene. Og egentlig var det toner, der passede fint nok i hinanden. Det var ikke sådan, at de skreg til hinanden. Men du kan gøre rigtig meget ved det her, ved at finde et badeforhæng. Bare led lidt, ellers så ring til mig. Fordi der er så mange badeforhæng, som du kan finde, der kan binde det hele lidt sammen. Og det er den her sammenhængskraft, hvor vi ligesom får det hele til at passe sammen med nogle ting. Det er det, der gør, at vi får det til at se rigtigt ud. Og det kan sagtens lade sig gøre. Jeg har også set de her badeværelser, som faktisk har bordeaux-røde fliser. Det er også lidt vildt, fordi den er jo sådan lidt kraftig, den her. Den er meget aktiv, den bordeaux-farve. Men det kan også være super, super flot. Det var ikke noget, man ville vælge i dag, tror jeg ikke. Fordi der er vi nok lidt mere til, at det vil vi nok vide, at det vil vi måske nok blive træt af over tid, over måske 5-10 år. Så derfor så er det en lidt dyr investering at sætte på væggene, fordi det koster ret mange penge, hvis man skal have det lavet om. Men når vi nu har det, eller hvis du nu har det, så får det bedste ud af det. Det er tiptid, og du skal have et godt tip til indretning af dit badeværelse. Det jeg vil tage fat på her, det er faktisk noget så simpelt som dine håndklæder. Og dine håndklæder er faktisk det, som er et form for et billede på væggen, alt efter om du hænger dem på knager, eller om du hænger dem på sådan en håndklædetørre, hvor man ser en større glat flade af dem. Men det er faktisk noget af det, som tegner farven rigtig meget på dit badeværelse. Selvfølgelig kan du også male en væg, du kan også have fliser på væggene, men håndklæderne, det er det, som du kan sætte nogle rigtig gode farveklatter på. Og det er jo ikke sikkert, at du har de håndklæder i den farve, som du lige tænker. Men så kan det være, at du er så heldig, at du engang har købt nogle meget lyse håndklæder. Så har du jo faktisk en mulighed for at farve de her. Fordi det, der er i det, det er jo, at du behøver faktisk ikke have ret mange håndklæder på dit badeværelse, der har den her farve, før at det virker. Lad os nu sige, at du har et badeværelse, hvor du har meget hvidt, gråt og sort. Du har købt grå håndklæder, du har købt et par sorte håndklæder, og du har også købt nogle hvide håndklæder. Og du har fliser på gulvet, som er grålige, og så har du helt hvide vægge i det her badeværelse. Jeg tror godt allerede der, at du kan mærke den her stemning, den er sådan lidt, der er ikke lige så meget i den. Men lad os nu sige, at du godt kunne tænke dig at få noget varme ind i det her badeværelse. Og varmen, det kan komme fra forskellige farver, der har noget varme i sig. Men lad os lige sige, at vi tænker, at du bruger den her rosa eller blommefarvede. Rosa og blommefarvet er rigtig flotte til det neutrale setup, der er lavet her med det hvide og grå og sorte. Det kunne også være en knaldrød, vil også være flot. Den er lidt mere hissig, men hvis du har lyst til, at den skal være der, så skal du selvfølgelig gøre det. Men så kan du kan egentlig nøjes med at købe, lad os sige, et enkelt badehåndklæde i den farve, du vælger, og så måske 2 håndklæder til at tørre fingre i. Fordi når du vælger en farve, der matcher med noget af det, du har i forvejen, så er det farven, der ligesom træder frem. Og specielt når vi har en farve med noget varmt på, så er det altid den, vi ser først. Jeg tror godt, du kan forestille dig, hvis du kommer ind på dit badeværelse, og der hænger et hvidt og et gråt og et sort håndklæde, så vil det nok være det sorte, du ser først, fordi det er den, der har størst kontrast. Men det vil ikke være det hvide håndklæde, der springer dig i øjnene. Det vil nok heller ikke være det grå. Men hvis du tværtimod forestiller dig det samme setup, og du kan måske bare gå ud og prøve det på dit eget badeværelse. Hvis du nu sætter en vase derind, der er knaldrød for eksempel, eller du hænger et håndklæde eller bare en trøje ind over, for ligesom at få den her effekt, så du kan mærke, hvad det er, der sker,
så vil du kunne se lynhurtigt, når du åbner døren, så fanger dit øje farven. Så det vil sige, at de her varme farver behøver der faktisk ikke at komme så meget af, før de virker, fordi de trækker dit øje hen imod sig. Så derfor behøver du ikke at investere i ret mange håndklæder, der har en farve, fordi det er det, som øjet vil trække. Så hvis ikke du har nogle håndklæder i den farve, kan du investere i ganske få, som kan supplere det, du har. Og du kan også arbejde i noget med noget farvning af nogle håndklæder. Jeg ved mange, de har, bare for at være på den sikre side, så har de købt en ordentlig stak hvide håndklæder. Og nogle af de her hvide håndklæder kan godt med tiden blive sådan lidt over i det grålige og se en lille smule grumset ud. Og så kunne det faktisk være rigtig fint, selvom at du måske tænker, at det er faktisk et rigtig godt håndklæde stadigvæk, men det er ikke så køn i farven. Så vil jeg jo sige, jamen så prøv da lige at komme den i noget farve. Farv der lige en 3 stykker eller et eller andet i den der farve, og så prøv at se, hvad der sker. Fordi man kan sige, at der er jo ingen grund til, at du smider et rigtig godt håndklæde ud, eller du lægger det nederst i bunken og aldrig får det brugt, og så går ud og køber nogle nye, hvis du kunne købe en gang farve, og så farve de der 3 håndklæder i din vaskemaskine. Jeg synes ikke, at det der farvning er så slemt, som det var engang. Jeg kan huske, min mor sagde altid, så har vi det der farve i de næste 3 vaske. Det synes jeg altså ikke, det er længere. Jeg har farvet mange håndklæder, og synes, det er en rigtig fin måde at få genbrugt sine ting på. Så det var mit tip til dig. Kig på dine håndklæder. Prøv at se, om du skal have en varm farve eller en anden farve ind på dit badeværelse. Og så prøv at se, om du har noget, du kan bruge, eller om du måske skal ud i en gang farvning. Jeg har nævnt ordet badeværelse rigtig mange gange. Men jeg ved også, at mange også har et lille gæstetoilet, som måske ikke nødvendigvis har bad, men som er lidt mindre end det store badeværelse. Og der kan man jo igen, så behøver de 2 badeværelser jo heller ikke at være ens. Så har du for eksempel fundet et rigtig fedt spejl, hvor du bare tænker, det er bare et sjovt spejl, eller flot spejl, eller et spejl, hvor du tænker, jeg maler den her ramme, for det kunne være virkelig sjovt at se, hvad der skete, hvis den blev pink. Eller et eller andet, hvor du tænker, vi spræller lige lidt, så kan du jo på sådan et lille badeværelse lave det rigtig sjovt. Det kan også være, at du har lyst til at tapetsere en væg på det her lille bitte badeværelse med nogle avisartikler, eller nogle Anders Sand-blade, eller et eller andet, hvor du lige tænker, at det har jeg egentlig altid drømt om. På mit eget badeværelse, der har jeg lavet vi har sådan et stykke væg mellem vores overskab og vores vask, og det har simpelthen tapetseret med de her striber fra de her årskalender, man kan få, hvor der er sådan en lille tegneserie-ting hver dag. Dem har jeg skåret til, og så har jeg simpelthen klistret dem op bare med tapetklister. Og det kan du jo gøre med forskellige ting, hvis du synes. Det kan også være med sider fra en bog for eksempel. Det kan være med alt muligt. Hvis du har et badeværelse, hvor du tænker, jamen det er faktisk fint nok at gøre det, så prøv dig frem med et eller andet, som du lige finder ud af. Det kunne da være mega sjovt at prøve. Fordi rigtig tit, hvis du for eksempel tapetserer med nogle avisartikler, som ikke har en hel masse farvede billeder, så får du jo egentlig sådan en rimelig ren flade. Du får jo sådan det er mest den her guldnede side, og så noget sort skrift på, og det er jo egentlig forholdsvis neutralt, hvor du sagtens skal hænge en ramme på med en malet ramme, du maler i en eller anden vaksfarve, eller en guldramme, eller en helt sort ramme, eller et eller andet, for ligesom at skabe noget kontrast. Men prøv dig frem med, hvad du kan finde på, og være kreativ. Fordi hvis du har en lille kreativ mus i maven, så lad den komme ud herinde. Det er ikke et ret stort rum. Der er ikke så meget, den kan lave ballade på. Men du kan sagtens lige lave nogle rigtig sjove ting. Og det er jeg sikker på, at det er der rigtig mange andre, der vil synes var sjovt, når de kommer på dit toilet. At dit gæstetoilet, det faktisk er sådan en, der er en oplevelse. Mit eget badeværelse, det er ikke særlig stort, så jeg har lavet sådan på døren, når man lukker døren, når man sætter sig på toilettet, så har jeg lavet sådan en lille en, hvor man skal finde ord. Der er en hel masse bogstaver, der står i nogle rækker, så kan man finde ord lodret og vandret og forlæns og baglæns og på skrå. Så man kan sidde der, hvis man skal sidde der i længere tid, så kan man se, hvor mange ord man kan finde. Og det har jeg egentlig, det var sådan en idé, jeg fik, fordi at jeg lavede en opgave til en virksomhed, og så lavede vi sådan en stor en der, og så tænkte jeg, det prøver jeg da også lige at lave herhjemme. Så det gør ikke noget, at man laver noget, som er sådan lidt specielt og lidt anderledes,
fordi det er der bare andre, der også vil synes, det er fint. Så er der nogen, der også vælger at sætte sådan noget læsestof ud, og det er jo ikke sikkert, at man bruger det ret meget, men det kan godt være dekorativt og kreativt fundet på, hvis man finder nogle gode titler, eller nogle bøger med nogle flotte forsider, der kan ligge på en lille hylde, eller på en lille vogn, man måske har med ud på sit badeværelse. Så kunne det også være en mulighed. Men for at lave noget dekoration, der er lidt anderledes, og som også siger noget om dig og din personlighed, sådan så det hele ikke går hen og bliver det her sort-hvide, grå, meget stilede måske, men at det lige laver et lille knæk og en lille vinkel på, som det lige får et lille snært af dig. Selvom badeværelset eller toilettet kan være rigtig lille, at det måske ikke tager en masse kvadratmeter, så kan man faktisk godt have en hel masse spørgsmål. Og det kan handle om, jamen, skal der være et skilt på døren? Det kan nogle gange godt være meget rart. Skal jeg have nogle møbler derinde? Og hvordan skal de se ud? Skal de have noget træ på forsiden, eller er det bedst, jeg får noget, der er malet? Der er også tit nogen, som spørger mig om, jamen, hvilke billeder skal vi have derinde? Hvad må man have på sit badeværelse? Hvad skal man have? Er der noget, man skal have mere end andet? Og så er der alt den her snak med håndklæder, som jeg har givet dig et rigtig godt tip om her, og så med badeforhæng. Du kan også bruge sådan noget som en affaldsspand, og toiletbørsten kan du også bruge til ligesom at være noget af det, der matcher stilen ind på dit badeværelse. Så er der det med sæben. Skal man have en dispenser, eller skal man have et stykke sæbe, der ligger, eller hvad med sæben i brusekabinen, eller ved badekarret? Hvordan skal det egentlig være? Hvordan er det nemmest for familien at finde ud af? Og skal man have en bademåtte? Er det noget, man egentlig bruger, eller hvad? Og skal man have noget, man kan lægge sit tøj på, når man går i bad? Og hvordan skal man hænge sine håndklæder op? Eller skal det være noget, man kan hænge sit tøj på derinde? Der er rigtig mange spørgsmål, når det er, at man skal indrette et badeværelse. Selvom det ikke er ret stort, så er det en masse små ting, men som gør, at man faktisk godt lige vil have lidt vejledning måske til det. Hvis du har lyst til det, så har jeg lavet et kursus, som tager højde for alle de her ting. Der er simpelthen en lille video på hver del af de her ting, jeg lige har fortalt dig om her. Og der laver jeg en gennemgang med en masse billeder og viser dig og fortæller. Der er lidt med stilart, og der er lidt med, hvad du kan vælge i forhold til farver og sådan noget. Og det er egentlig noget, som du kan få fingre i. Hvis du går ind på idesign.dk og går ind under indretningskurser, så kan du finde kurset med badeværelser. Så det kunne måske være, at det var noget for dig. Jeg håber, at du har fået noget inspiration til, hvordan du kan indrette dit badeværelse eller dit gæstetoilet. Fået lidt idéer til, hvordan at det kan blive måske lidt anderledes, og hvordan du måske endda har nogle små ting, som du kan gå ind og gøre det med allerede nu. Hvis du har lyst til at vide mere om, hvordan jeg arbejder med indretning, så kan du læse meget mere på idesign.dk. Hvis du kunne have et spørgsmål til mig, som jeg skal tage med i podcasten, når jeg har et brevkasseafsnit, så er du også meget velkommen til at gå ind på idesign.dk/podcast. Så kan du se min podcastafsnit, og nederst er der et link, hvor du kan komme ind til brevkassen og stille mig dit spørgsmål. Din vært var indretningsdesigner og stemningspilot Anita Broberg Jepsen, og det var en fornøjelse at have dig med.